Det har du ret i, fordi faktisk var det 1986, ja. hvor jeg fik det her hul i hovedet. Mm-hmm. Og nu skriver vi altså 1999, mm-hmm. så det er mange år siden. Ja. Og i begyndelsen, jeg ville jo ikke have noget med det at gøre. Altså, jeg prøvede at holde det væk fra mig, mm-hmm. fordi jeg sagde, det der, jeg kan ikke bruge til noget. Det er jo bare skadeligt. Altså, og der er mange, der sagde til mig, tænk nu, hvis de erhvervslivet finder ud af, at du er skør i hovedet, ja. Så er der ikke nogen, der vil købe kurser dig. Jeg lavede ledertræning for virksomheder, blandt andet som IBM, store banker og forsikringsselskaber. Mm-hmm. Og jeg sagde, jamen altså, du er godt klar over, det der, du må holde tæt til kroppen. Ja. Lad være med at tale om det. Og der skete jo mere ting, fordi en dag, hvor jeg er ude og spise frokost med en personalchef for en stor virksomhed, mm-hmm. vi sidder så over for hinanden, ligesom du sidder der. Og hun fortæller så, fordi man har jo snakket om alt muligt erhverv, så begynder hun også at lave lidt privat. Mm. Og hun fortæller så, at om sommeren var hun og hendes mand i Italien, hvor hun bliver syg. Vi har så indlagt på et italiensk hospital, og de konstaterer, at det er galt med hjertet. Mm. Og som hun sidder over for mig, som du sidder over for mig, så ser jeg pludselig lungerne sidde uden på tøjet med lungebælten og det hele. og jeg må nok erkende, at jeg bare sad sådan, og så røg ud af munden på mig og siger, det var sgu da ikke dit hjerte, nej. Det var sgu da lungerne, de er for store. Mm. Og i øvrigt så sidder der, kan jeg se, en gammel skygge på den ene lungebæl, men det er ikke noget problem, det er bare en gammel influenza. Så sad hun og kiggede på mig. Så sagde hun, se mig en gang, læser du mine tanker, eller hvad er det, der foregår her? Så siger jeg, ved det ikke. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det til dig, fordi du må tro, at jeg er åndssvag. Mm-hmm. Men der var alligevel på lungerne. Ja, fordi lungerne hænger ude på dig. Ja. Ikke? Og jeg forklarede hende så, om det er uheld, jeg har været ude for osv. Og så siger hun, jamen altså, det er fuldstændig korrekt, for jeg blev overflyttet til et hospital i Danmark, og de konstaterede det, du sagde. Mm. Fuldstændig. Ja. Og så siger hun, men hvad kan du så gøre ved det? Siger jeg, gør noget ved det? Ja, siger hun, hvis du kan se det, så må du også kunne gøre noget ved det. Mm-hmm. Nej. Den er bare for langt ude. Mm-hmm. Så siger hun, jamen, du må kunne gøre noget ved det. Altså, siger hun, altså, du skal ikke fortælle mig, du har fået de evner, hvis ikke du skal kunne bruge til noget. Mm-hmm. Så siger hun, jamen, hvad der her skal gøre? Så siger hun, jamen, du skal da holde på lungerne, så kan det da være, at de bliver mindre. Så kan det være, at det går i sig selv. Mm-hmm. Jeg kiggede på hende, men hun mente det sørger mig. Mm-hmm. Så siger hun, hvornår skal du gøre det her? Så her, hvor vi sidder på den fint retræk, siger hun, jamen hvorfor ikke? Mm-hmm. Så rejste jeg mig op og lagde hænderne sådan på skuldrene her, fordi jeg synes på lungerne, det var måske lidt for intimt. Ja. Så jeg gjorde det herop, og så stod jeg og siger, hvor længe skal jeg stå? Siger hun, 10 minutter. Mm-hmm. Og ja, det viste sig senere, at det var gået sig selv. Ja. Og det var så underligt. Mm-hmm. Men det var igen et eller andet signal om, at du kan nogle ting. På mine rejser rundt omkring i verden, så mødte jeg mennesker, der sagde, at du har nogle evner. Mm. Mennesker, jeg ikke kendte, der kom hen til mig og sagde, jeg kan se, at du har nogle evner, og dem skal du bruge. Ja. Og i begyndelsen ligesom kostede jeg væk, sagde jeg, altså, ja, det er godt med dig. Mm. Men da det gentog så mange gange, så spurgte jeg, hvorfra ved du det? Og så sagde folk, jamen, jeg er klavoyant, og jeg får besked fra nogle guider og nogle ting, og jeg rystede på hovedet, fordi jeg synes, det var helt åndssvagt. Ja. Altså, det var ikke rigtig en verden, jeg kunne forholde mig til, og den passede ikke rigtig ind med min. Men efterhånden så begyndte jeg at sige, jamen, der må være noget om det, fordi jeg blev presset ud i situationer, fordi lige pludselig så kom der energikrise. Jeg havde mange olieselskaber som kunder, og de havde stoppet så deres undervisning. Der kom krise på Færøerne, hvor jeg underviste meget. Mm. Og på den måde blev mange af mine kunder taget væk fra mig. Og så kom der nogen og sagde, ved du hvad, det er jo spændende, det du kan se. Kunne du ikke tænke dig at holde nogle foredrag? Mm. Kunne du ikke tænke dig at undervise i de her ting? Mm. Og sagde, det kan man da ikke. Så sagde jeg, selvfølgelig, at du kan godt forstå, der er jo en mening med, at du underviser på erhvervslivet, og du får de evner. Mm. Det må da være fordi, at du skal hjælpe andre med at lære de her ting, så de kan bruge det. Mm. Og det var sådan starten på at blive presset ud i en helt anden karriere, som, hvis du havde spurgt mig bare nu, for en del år siden, ville jeg sagde, aldrig nogensinde i livet, ved at lave de her ting. Ja. Men det gør du jo så nu, ja. Hvor du fortæller nogle af de ting, du kan kurere ved hjælp af dine evner. Ja, altså det er mig, der kurerer, men ja, hvad der sker, det vil jeg overlade til andre. Ja. Lad os sige det på den måde, jeg kan være medvirke. Mm. Jeg regner mig selv som en kanal, der hjælper mennesker. Jeg regner mig selv som en kanal, der går ind og fokuserer ind på mennesker for at sige, hvad er det der, det handler om.
Altså, jeg kan være forebyggende, jeg kan være helbredende i situationstegn, jeg kan gå ind i processen, hvornår der er brug for det. Mm. Og jamen, noget af det, jeg laver, jamen, det er alt det, som man siger, er umuligt. Og det er sådan set det, der er så mærkeligt, fordi det er så mange ting, jeg arbejder med. Altså, det er lige fra at cancer til synlædende forsvinder, når jeg arbejder med patienten og arbejder med psykologiske. Omvendt føler jeg ikke, der er noget mærkeligt i det, fordi vi ved jo, i hvert fald det er min opfattelse, at cancer er psykologisk betinget. Mm. Vi ved, at hvis man kommer ud for nogle ulykker og nogle tragiske hændelser, nogen, der er meget tæt på en, der dør eller noget andet, så kan man udvikle cancer. Og vi oplever så, at hvis man så går ind og fjerner de psykiske ting fra folk, så kan kroppen begynde at helbrede sig selv. Mm. Fordi jeg tror på, at det er personen selv, der skal medvirke til det, mm. men at jeg kan gøre noget for personen. Det er også noget at gøre med svingninger, fordi når vi får en sygdom, så får vi en blokering. Mm. Ordet sygdom, det er jo meget specielt, fordi hvad er det opbygget af? Af to ord, syg og dom. Mm. Du har fået en dom, du er syg. Mm. Og så står man, jamen hvad så? Du har fået en dom, og 10 kendes for ret. Mm. Jeg siger, alle mennesker kan få blokeringer. Det får vi i vores opvækst. Det får vi gennem det liv, vi lever. Og en blokering, det er som en stor sten, eller som et glas her. Jeg kan flytte glasset fra et sted til et andet. Mm. Og du kan drikke af det. Du kan blandt andet, altså du har blandt andet, jeg ved ikke, om man bruger ordet helbredt i din. Det må man ikke, fordi så skal man være læge. Ja. Hvad må jeg så kalde det? Vi har hjulpet en proces. Okay, du har hjulpet en proces. Sat en proces i gang. Ja, sat en proces i gang. Du har i hvert fald fået noget piskesmæld til at forsvinde. Du kan også, ordet igen, ikke? Altså overvægt og alle mulige andre ting. Og jeg skal da sige, altså jeg var da lidt skeptisk, og nu sidder jeg her og skraldgriner, men det er jo kun fordi du er sjov, det gør ikke noget, at du også er morsom, og nu kan finde ud af noget. Men her inden du kom, så skulle vi jo lige prøve det af på mig, og du... På en eller anden forunderlig måde fik du mig løftet op og knækket min ryg i nærmest imens du løftede mig eller sådan. Og jeg har jo kæmpe problemer med min ryg. Og så mærkede du mig sådan rundt omkring, og allerede nu kan jeg faktisk mærke, at det begyndte at løsne op. Og det viser jo faktisk, at fordi jeg har det sådan lidt, altså hvis jeg sad og så det her program, så ville jeg nok også synes, hvad er det for nogle ting, han fortæller. Det virker da fuldstændig mærkeligt. Men hvis det er, du kan det, altså så er det vel fint nok. Ja, og nu skal vi ikke nævne, hvad det var, jeg fortalte, men jeg fortalte dig også nogle ting, ja. Som du må sige. Det var lige i plet. Ja. Og det er jo der, hvor jeg og dem, jeg og min kone arbejder med, har nogle fordele. Fordi vi går ind og siger præcis, hvad det handler om. Mm. I stedet for, at man skal bruge lang tid på at finde ud af, hvad går det her ud på. Mm. Vi har oplevet, og det er meget skægt, i vores center. Vi har et center i København. Mm. Og der har vi oplevet, at der kommer mennesker, der har været hos psykologer og psykiater. Og så har de måske gået i et forløb. Jeg husker, der var en, der havde gået i 2 år. Og så kom han en gang her. Så siger han, det var dog skægt. Jeg er nået længere på den ene gang, end jeg fik på de 2 år, hvor jeg gik på psykiater. Ja. Og det har man ikke sagt, psykiaterne er dårlige, fordi jeg tror, at de er knaldgode. Vi har et fantastisk behandlingssystem her i Danmark. Mm. Men jeg tror bare, at vi måske kan lære noget af hinanden. At jeg kan lære dem nogle metoder, der gør, at de kan blive meget hurtigere. Mm. Fordi de har nogle gode metoder, men processen hos os er betydeligt hurtigere end i det mere etablerede system. Folk kommer 1 gang, 2 gange, 3 gange. Det er sjældent, de kommer meget mere. Mm. Og alligevel, så føler folk, de er raske. Vi hjælper mange, der er angste for eksempel. Og de kommer nogle få gange, og så tør de. Gør det, de aldrig tog, og jeg husker en efter 1 gang, og hun havde ikke været på gaden i mange år, så sagde jeg, ved du hvad, jeg har noget post, kan du lige gå ned i postkassen med det? Ja, sagde hun, og så gjorde hun det. Mm-hmm. Og først, da hun kom tilbage, sagde hun, Gud, jeg er gået på gaden. Mm-hmm. Og sådan oplever jeg, at vi hjælper folk ved at overvinde sig selv, ja. Fordi en blokering, det er jo bare, at vi har begrænset os selv. Vi siger, jamen det, vi kan gå dertil, vi kan gå dertil og dertil. Og lige pludselig har vi ikke så meget spillerum, som vi ellers kunne have. Nej. Men hvordan foregår det så i praksis? Altså du kan både en fysisk skade, men også en psykisk. Hvordan foregår det ved konsultation eller ved knæk i ryggen, som jeg fik før? Jamen altså, man kan sige, at det er mange ting. Altså det, jeg faktisk gjorde ved din ryg, mm-hmm. det var, at jeg faktisk fik din ryg
og rygsøjlerne, de forskellige små kan jeg sige, knogler til at ryge på plads, fordi der var nogle af dem, der sad lige i klemme. Ja. Og det jeg gjorde via en speciel teknik, som jeg udviklede, så fik jeg din krops vægt til selv at sætte tingene på plads. Ja. Så det er ikke noget, der gør ondt, og det er jo også det sjove, fordi mange ting, hvis man går i det etablerede, de gør ondt. Mm. Ting behøver ikke at gøre ondt. Man kan sagtens nå langt ved at arbejde på tingene på andre måder. Mm. Så det handler om, er altså, at vi har fundet nogle metoder, som vi virkelig føler hjælper. Mm. Og man kan gøre det via, at man kommer til en privat behandling, hvor man sidder, ligesom vi sidder nu her, to og to, mm. og arbejder med det. Og det kan være en halv time, det kan være en time, det kan være længere tid. Eller for eksempel kursus. Fordi det, jeg vil opfordre til, for eksempel af kinesiologer og zoneterapeuter, det var at lave nogle forskellige kurser, så man kunne lære nogle af de her ting. Mm. Så vi har i dag for eksempel et kursus i superintuition. Man lærer at blive klaverjant. Alle mennesker kan faktisk lære at blive klaverjante. Ja, det tror du på. Jamen, altså, vi har beviser for det. Ja. Altså, og det er jo det skægge ved det, fordi vi har lært for eksempel, ja, det er personalechefer, og for nylig havde vi en marketingchef på kursus, og han var forundret, fordi han vidste, at han havde en fætter, som boede et eller andet sted opad i Nordsjælland. Han vidste ikke præcis hvor, han vidste ikke stedet osv. Han satte sig for efter kurset og sagde sin bil og kørte efter sin intuition, og han landede lige præcis, hvor fætteren boede, og fætteren var hjemme. Det var altså lige mere, end hvad jeg kunne forstå, faktisk. Ja, det må jeg nok sige. Hvorhen i hjernen? Altså, hvad er det for nogle ting, I kan? Altså, hokus pokus, synes jeg jo nærmest, det lyder som. Jamen, alle kan lære det. Altså, alle har tilgang til det. Fordi det der handler om, er, hvem er vi? Mm. Hvad er vi? Jeg ser, alle er opbygget af atomer og molekyler, der svinger. Men det ser du også på mig nu, at det hele, det kører. Det, hvis jeg omdanner øjnene til det, det gør jeg normalt ikke. Nej. Fordi så bliver jeg jo tosset. Ja. Hvis jeg omdanner øjnene, kan jeg se, at luften imellem os er også lavet af atommolekyler. Så jeg kan se, at i realiteten er der intet imellem os, som ikke forbinder os. Vi er forbundet totalt mellem hinanden. Det kan alle mennesker, alle ting, vi kan flyde ud i hinanden på en eller anden måde. Altså det er sådan ligesom, det er så svært at forestille sig, men ligesom hvis man tager sådan et forstørrelsesglas og kigger ned, så er det også nærmest sådan små midler, eller hvad man nærmest siger, ikke? Altså. Ej, jeg kan ikke lige kalde det midler. Jeg vil mere kalde det... Nej, heller, det var også et grimt ord. Ja, altså det er ligesom nogle kugler, ja, som vibrerer i forhold, ja, til hinanden, ikke? Små bolde. Ja. Og det forbinder os hele tiden i farver. Og så kan man sige, at alle tanker er også lavet på samme måde. Og derfor må man sige, at alt, der det vibrerer, så findes alt ude i den energi, som er imellem os. Man kan kalde det det store kollektiv. Mm. Og det vil sige, at der er også min opfattelse, at der ikke findes nogen tid, at tiden er en illusion. At alt, hvad der er sket, vil ske og vil komme til at ske, det sker samtidig. Det sker her og nu. Ja. Det er sådan, at jeg oplever, at tiden er lagt i lag. Vi kunne kalde det supermembraner. Mm. At tiden har rullet sig sammen og ligger inde i hinanden. Ja. Vi skal altså til at desværre at runde af, og jeg kan love dig for, at jeg har mange spørgsmål, jeg gerne vil have noget at stille dig, men det bliver jo simpelthen så spændende, det her. Jeg skal bare sige, at der skal komme et telefonnummer på skærmen, ja, så folk de kan ringe til dig, for jeg er sikker på, at der skal nok sidde nogen, der gerne vil høre lidt mere om de forskellige ting, og det, måske også det kan hjælpe dig. Så hvis du lige siger dit telefonnummer, så kan jeg se, at du måske lige nå at hente en kuglepen og få det skrevet ned. Ja, telefonnummeret er 35 26 43 11. Og der kan man så komme i kontakt med dig og komme af med et par ekstra kilo piskesmæld og nogle psykiske problemer. Altså vi kan sætte en proces i gang, så at tingene kan blive afhjulpet. Ja. Og det er altså nemt, altså, eller nemt, alt det situation sammen, men man skal selv gøre en indsats. Ja, altså det er klart, vi gør meget, men den sidste del skal folk selv gøre. Mm-hmm. Følge nogle råd, at vi giver for eksempel. Ja.